Så er vi klar? Ja. Hvad sker der? Er vi klar? Ja, vi er klar! Det er godt, Brian. Tak! Skide godt. Ja, ja! Jamen, velkommen til Grillfest hos Holt 2023! Woo! Og jeg ved ikke, hvornår vi skal i seng, men det gør vi nok snart. Men ved du hvad? Nu går vi i seng. Vi ses i morgen. Gør vi det? Okay. Nej, du ødelagde mit transition. Ja, det kunne have ødelagt. Halløjsa. Så er det morgen, og jeg står op, og batteriet det er lavt, så ved I det. Så hvis den stopper med det hele, så ved I hvorfor. Men jeg tænkte mig at vise, hvad jeg så i nat. Jøber, det tænkte jeg, det kunne være en god idé. Stadigvæk i køkkenen. Imponerende nok. Timelapse. Nej, nå, det fik I ikke. Så jeg sparer jeg for noget. Ind i den her fancy smancy pansy campingvogn her, har meget julesovet i nat. Ja, det er lidt lækkert. Og det fede af det hele er, at den er blevet bygget om. Så brødrene Holst har brugt enormt meget tid og energi på at få den her i stand sat til netop det her. Ikke det her, men til deres powerstage virksomhed. Og brødrene har så brugt enormt meget energi på det her. Og det vil så sige sig, at der er sovedel i den ene ende, og sovedel i den anden ende. Og så er der nok noget med, at man kan slå det her ud. Men der har været nogle... Hvad var det Holst, han sagde i går? Han sagde mange ting i går. Men de har brugt masse tid og energi på i standsæt den her, så de kan bruge den til i form i forhold til powerstage. Nej, jeg har ikke lige fået øjen. Jeg har siddet og slappet lidt af og fået stille og roligt øjen. Væltet ud af kassen. Vil vågne 3 gange i nat. Vi kom i seng klokken 3:30. Men det er første gang, jeg sov i sådan den her campingvogn. Og synes faktisk, det gik ud over alt forventning. Jeg har regnet med, at man kunne mærke. Altså, jeg kunne godt mærke alle bevægelser nede fra jule af. Men da jeg først faldt i søvn, så var det ligesom, der var ingenting at registrere længere. Så jup, det var en lille side gevinst info bonus omkring, hvor jeg sov den af. I kan ikke se det, men jeg har sovet dernede. Sammen med min kugledyne. Ja, mega lækkert, mega rart. Og det væk var jeg. Så jeg havde nok været træt. Jeg strukket den alt ult for langt. Så der er noget med, at der kommer en masse mennesker senere. Og Kevin Pearson, han skriver derovre på min mobilerspolle. Han snapper faktisk. Og så har vi lige haft batteriskift. Det var også nice. Lige for det... 36% sagde den, da jeg startede. På det der... Jeg sværger, ukurante batterier skal man bare have. Køre, det skal man bare have. Man kan ikke stole på skidtet. GoPros egen batterier. Noget mere troværdigt. Gør. Men det er en julepudder. Og julepudder der. Og det er fint. Godmorgen! Rumpejsen har garanteret glemt at lave den her åbning. Så nu gør jeg det lige og siger, at nu skal I bare se deres tur til Nykøbing for at købe noget kød og noget morgenmad. Jeg er ked af det, folkens. Jeg har svigtet jer. Ja, det har jeg godt nok. Og hvordan har jeg det? Det har jeg ved at ikke have taget jer med op og handle ind. Dengang det er meget jule, vi lige tullede ud for at købe foder til javlen. Så det beklager jeg altså godt nok mange gange. Jeg har været så modbydelig ondskabsfuld. Det var ikke en vilje. Det var en fejl i min opdragelse. Jule, han spørger mig, det vil ligesom lander derude. Eller har ikke det kamera med? Nej, det har jeg ikke. Så. Undskyld, folkens. Godmorgen! Så er det endnu en dag. Vi er mega friske, og Jule og selve Brumbassen har været i Nykøbing og handlet lidt ind og fået noget morgenmad. Jeg tror, han har glemt at optage igen. Han er meget trist over det. Undskyld! Så, men de har i hvert fald været ude og handle lidt morgenmad, og det er nogle rundstykker. Det er faktisk nogle håndværkere, og så er det så rundstykker. Det her, håndværker og rundstykker, og så hvis jeg kender dem ret, så... Nå nej, det har I lagt over i jeres egen fryser, garanteret, eller køleskab, ikke? Ja. Så, I må have det godt til at sige igen. Det skal altid være de mest mærkværdige tidspunkter, når man vælger at give værtsgaven, ikke? Fordi hvorfor gør det, når det er forudset? Vi sætter klistermærke på, det er det, vi har gjort. Jeg vil gerne have skrevet navn på, ligesom han plejer at gøre, men da vi ligesom er i en situation, at flasken er sort,
Og der er ikke ret mange tusser, der kan binde på det. Så har jeg sat det der klistermærke på. Så må vi håbe, det er en god autograf i en eller anden forstand. Hvad er på kroppen af, for helvede? Er det til dig? Kan du åbne vinduet? Er det drive-in det her, eller hvad? Ja, det er så! Det var skide godt, tak! Det er en værtsgave til dig fra os. Nu kan jeg kan jo ikke komme til at drikke den her, jo. Nej, og du kan heller ikke komme til at skrive navn på, så derfor vil jeg klistermærke på til dig. Brumbassen. Ja, nemlig, ja. Godt, så kan jeg komme tilbage til arbejde. Og det er både værtsgave og flytte ind gave og alt det pjat der. Hold! Der er lige i krogen! Vi laver sådan en introduktion. Det her telt stillet op. Udstyret hævnen frem. Højtaler, og det mangler hold så at sætte op, men sveder som en grisebas, det så sus med godt her. Få lidt at drikke, og så tilbage til arbejde. Jeg har lige holdt 5 minutters pause. Det var vist rigeligt. Så skal vi ikke have mere. Det er vi ikke råd til. Hallo, Kevin er kommet. Og ja, Kevin Persen er sendt af Hausen der. Det var godt, at Kevin selv kunne minde mig om det, fordi mit hoved er et helt andet sted lige nu. I sveder, og jeg vil gerne have et bad, men der er stadigvæk mere arbejde, og Holstein kommer højst sandsynligt og fortæller os nu, at der er mere arbejde. Det ved jeg ikke. Det var meget taknemt. Jamen, så vil jeg lave ingenting. Jamen, vi mangler kun de sidste bord og stole, der er inde i garagen. Der er stadigvæk bord og stole. Jeg mangler at koble bord og stole. Så er vi kommet dertil, hvor jeg faktisk har fået pause. Jeg er så heldig. Holst har givet mig pause. Nu giver jeg ikke se på mere. Han har faktisk bedt mig om at gå i bad, men jeg skal lige køle ned først, fordi jeg godt mærke, bare den mindste bevægelsesvede. Så for at det ikke skal grise alt muligt til, så jeg ved ikke, om det kan ses. Møg beskidt. Sådan det. Men jeg har fået pause, så nu har jeg knappet op, og så skal lige ryges, og så skal lige trækkes vejr, og så tror jeg, at jeg går ind og klæder om, og går i bag. Måske lige gøre noget ved det der. Det bliver godt. Holst, hvad er det lige, du har lagt? Du skal i bad. Lige præcis. Han har lagt en slagplan. Og jeg, har lagt en plan, og det er, at han skal i bad. Det er derfor, han ikke har tid til at snakke så meget mere. Men hvis I er lige heldige, så får I lige nogle klips af, at han går i bad. Og det gør han nemlig nu. Nu, bliver det sagt. Så jeg må hellere se, at jeg kommer stadig. Jeg har fået grønt lys til at gå i bad. Vi ses. Sådan, jeg har været i bad. Det er lækker, det er smukt. Godt. Forhåbentlig dufter dejligt. Sveder stadigvæk som svin. Det er ikke fedt. Men jeg prøver at lade være med at lave noget. Og så har jeg folk, der sidder herhen og hygger sig. Robby har lige været rundt en tur med kameraet. Det var hyggeligt. Han kom op med et nyt navn til mig. Den gule stikker. Så det tror jeg, vi prøver at gå med. Ej. Hej! Så er alle klar rundt til mig. Uhu! Vi skal lige høre, om der er nogen, der skal på toilettet. Ja, det var faktisk en god idé, for jeg havde en, der stod og bankede på, mens jeg var der. Nej, ikke lige nu. Ikke lige nu. Ikke lige nu. Det kan være, det presser. Om 22 sekunder, så er den galt. Jule har været i bad. Han er glad. Som jubidue. Ja, nemlig er. Det har vi været begge to. Nu mangler bare Holst. En. Og to. Og hej. Tre. Yeah. Hej. Det er simpelthen Holst-vloggen, og det er Brumbas-vloggen, der møder hinanden her. Pæn goddag til jer to. Jamen, velkommen til Grillfest hos Holst 2023! Woooo! Og så siger jeg noget, som jeg sagde også sidste år. Så er vi, vi færdige med alt det kedelige! Yeah! Og skål! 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 Det skal vi lige... Skål. Nå ja. Slåsejsen, der står markering på, hvad for en der er alkohol. Så der bare på, at jeg rammer ned i det blodige, og så... Så går jeg mok hele aften. Jeg har simpelthen drukket alt for meget af den der slåsejr, så allerede den rammer hårdere, end man lige går og tror. Ja, det er det, jeg siger. og du har fået lige så meget som mig, og du er kun halv størrelse. Det er helt ufatteligt, at du stadig tror på din bil. Eller kan du rejse dig op? Er det det, der er... Det er derfor, at lillemor står bagved og støtter. Ja, tager den der, så. Skål, og velkommen til Grillfest hos Holst 2023! Skål! Det var det. God fest alle sammen! Tak! Og så er der musik! Man er røgen på grillen. I tilfælde, I føler, I har gået glip af noget. Det er min. Og så skal jeg have forhåbentlig noget kartoffelsalat, hvis der er noget tilbage. Og hvis ikke, så bliver der ren protein i dag, og en smule grøntsager. I ser bare hygger. Ja, det gør vi sgu. Fedt, mand! Cool.
Og for kød nu, siger jeg. Ja, du er godt, dygtig dreng. Og grøntsager. Nå, for satan. Og grøntsager. Nej, det var faktisk lige, som han kom over. Jeg vil til så må du lige opdatere, hvad jeg snakker om. Pointen var, at jeg havde lagt to pølser og en bøf, og så det her grillspyd på grillen. Og det havde jeg også åbenbart glemt, det grillspyd der, så det tager Kevin sig heldigvis af. For så var det jo bare gået til waste, og så et brød, og så noget kartoffelsalat, og så er jeg mæt. Jeg skal love for, at jeg er mæt. Men det smagte, spicy, det smagte godt, hva'? Det er spicy. Åh, lækkert. Det var ikke det her grillspyd, du har lagt på. Hva'? Jeg siger, det var ikke det her grillspyd, du har lagt på, eller? Jo. Det er det, jeg spiser. Ja, ja. Mega godt. Mega godt. Ja. Og det dufter dejligt. Det dufter lækker. Lækker, lækker, lækker. Og så har vi så ellers bare folk, der står og hygger stille og roligt her. Og teltet har været brugt til at spise i. Og lige pt, så venter vi på Julie, der skal lave et eller andet her løg herovre. Så det skal mig og Kevin så åbenbart være en del af, har jeg fået at vide. Det er spændt på at se, hvad det bliver til. Kevin har noget på hjertet. Ja, I må lige undskylde, jeg har afbrudt Brian, men det var fordi, derfor jeg kom over, hvor jeg sagde, nu får jeg noget kød, og så sagde jeg til Brian, vi måske lige forklare hvorfor. Det gjorde han så ikke, han snakkede om noget andet. Det var på grund af, at jeg havde svært ved at spise i dag, og Brian har sagt, du skal have noget at spise, noget brød og noget to. Så spørger jeg Brian, hvor meget må jeg spise, hvis jeg spiser et halvt flyt? Okay, så skal du have to pølser, ja, jeg kunne få det ned. Så kommer Holst over til mig med et grillspyd, så jeg er sikker på, at jeg får noget kød, fordi det er på Brians bekostning, jeg skal have det. Han skal have noget at blive stor og stærkere, ja. Så bliver han sådan en lille svækling. Og det viser sig åbenbart til, at det er Brians spyd, jeg fik. Men du kunne ikke have det, eller hvordan? Nej, jeg kunne heller ikke spise det. Nej, okay. Jeg synes, jeg maltrætterer nok. Du føler, at jeg har opholdt de krav, Brian har sat for mig i hvert fald. Jo, godt. God dreng. Så må du gerne klappe dig selv på skulderen og hovedet og hvad der er til at gøre. Godt taget knæk, klap dig selv på skulderen. Yeah, yeah. Nå, dem jeg har aftalt med, de må godt gå bagved. Jeg mangler min marker. Det tager kameraet med. Ja. Skal vi lige på højde omkring. Jeg mangler min marker. Jeg tror ikke, hvor min marker er. Shoppe, shoppe, du. Det er endnu! Kom, stop! Jeg vil ikke lige makke! Stikker lige med telefonen hen til. Jeg vil bare sige, hvem I er. Og hvor I fra. Hvor er altså. Yes. YouTube! Hvor kommer du fra? Det laver du. Det var nazister. Så vi over ikke. Det var bare for lige for at indikere, fordi nu havde du været med sidste år, så jeg tænkte, test. Du kunne nok. Velkommen til Sommerlysten. I blev delt op i hold lige om lidt. Eller det er I faktisk allerede. Dags, Jule. Hej. Nå skal jeg sige hej. Det ville da være godt, der er skarpt. Hej. Hej, Jule. Sådan. Sommerlysten 2023. Vi er delt op i hold i år. Hvad? Vi har det første hold hernede, som består af... Det kan du ikke gøre, det der. Det kan du ikke gøre, det der. Jakob Wernbø. Emil. Bernhard. Fedt. Og vi har... Hey, Kevin! Brian, den danske brumbasse på YouTube. Zum zum. Jeg Jesper Trappelager fra Kasse Årbys YouTube. Kasper Årby, min egen YouTube. Er det dig? Ja. What? Så er Sofie Aks fra Twitch. Ida Poulsen fra TikTok. Digi TikTok! Jo, man! Må vi prøve igen? Ja, nå, snig han sig bare ind. Jeg er på TikTok, Spotify og YouTube. Yeah. Jeg er bare bagop det hele. The back up, man! It's the behind, man. Nå! No. Det er et bottle flip. Bottle flip? Værsgo! Du må da ikke tippe dem! Ja! Yeah! Yeah! Yeah!
lave det gode bas. Vi laver gode bas. Vi laver gode bas. Tillerby. Ja. Vi laver gode bas. Kom nu, skat. Nej. Det må give flere point, det der. Nej, I er så tæt på. Ikke tosset. Men jeg vil så sige, der var nogen, der var uheldige, fordi der var en, der havde en rund bund jo. Ind i kassen. Det er meget vigtigt, at I ikke kommer til at blande det sammen. Fordi... Er I klar? Er I klar? 3... I må ikke starte. 2... Er heller ikke nu. Så starter vi ikke! Nu! Nej, det er bare sjovt. Han har ikke sagt ind endnu, har han? Kører kameraet. Ja, ja. Strøm på. Nu! Så brug den her pause til at trykke. Ja, ja. Ja, mere rigtigt. Det er derfor, vi er så presset derovre. Så du slet ikke snakke om pres. Yes. Nå, nu skal I høre her. Stop og starter lige, sådan så at du ikke mister. Du har nemlig optaget 18 minutter. Hvad? 18 minutter. Har du startet det? Vi er også lang tid til det samme, det lort. Der er fandme, der går ordentligt værktøj. Vi har 4 point. Hvad er det, hvis du synes, du har sokker på? Nej, nej. Maximalt. Jeg har fået en til. Kun en der. Det smager faktisk godt. Jeg kan faktisk dårlig smag. Brumbassen er Kevin Hansen. Fordi det er jer, så har I 3 timer og 42 minutter. Ja, tak! Nej, neder. Jeg har 30 sekunder fra nu! Taktik, vi ikke har set endnu. Spoilers! Kom ind. Nej, det er ikke nok. Den er ikke, den er svær at måle. Den er pissegod, den der. Sådan. Yes! Det var simpelthen lige en oplevelse sammen med den kære Jule og hans eventyr. Han slæbte os ud på der. Det var noget værd nu. Det skal vi ikke gøre igen. Jeg fik stress, pres, et eller andet, da jeg var i den situation, at det korthus, der de skulle bygges, eller de der skide dominobrikker, der de skulle stavles. Og så endte jeg med at ødelægge det for mig selv. Men alligevel, vi vandt jo ikke. Og det vil jeg gerne holde lov til at undskylde til Kevin Pearson for, at... Jeg var lidt imponeret over min bottle flip der. Det er første gang, jeg har gjort det. Et bottle flip, der? Var det ikke tredje forsøg eller sådan noget? Anden, tredje forsøg, jeg ved ikke. Men det var ikke så meget bottle flip, jeg tænkte på. Det var det der skide korthus, der vi skulle have lavet. Eller det der, de der stavlinger, de der dominobrikker. Og der vil jeg gerne lov til at undskylde, fordi... Det var ikke okay bare at smadre det, fordi jeg blev usur, tvær og utilfreds. Men det gjorde jeg faktisk. Jeg blev faktisk pisse irriteret over det. Og det er ikke din skyld. Det er ikke din skyld. Fordi jeg skulle bare lade det være, og så sagt, det er jo så langt vi nåede. Men det, der var jeg ikke, jeg tænkte... Jeg nåede ikke derop, så jeg skulle have noget op, så jeg fik det bare. Og så smager jeg. Så vil jeg selv lov at smage det. Ja, Bjørn. Heller selv gør det, Cool. Godt. Tilbage til festen. Vi hopper lige en tur ind i køleskabet, selvom der er lys overhovedet. Der er overhovedet lys herinde i den hal her egentlig. Det ved jeg faktisk ikke engang. Er lys herinde i halen? Der er lys i halen, mand. Fedt. Der er lys i køleskabet. Fedt. Tag lige sådan en der. Ja, sådan ser det ud derinde. Det er ikke dårligt, da man nu fester. Så nu ved jeg, hvorfor det er, man har valgt det her køleskab fra, tror jeg. Det lukker ikke ordentligt tæt. Det gør det. Det er lart. Ja, det her det er så en rockvig, der er i løb. Han er i firespring. Og okay, så vandrer han bare nonchalant bare. Hvad så? Kommer han ind med kameraet her? Okay. Klar? Jeg er klar. Mine damer! Er mine damer!
Giv den op for Værnby! Der er noget julet for helvede. Det er et nummer, jeg lavede sammen med TFA. Det er TFA, der er på omklod. Jeg ser dig på. Men før jeg ser mig om, lad os sige, at jeg så vidt, okay? Livet ligger videre, jeg fortsætter. Hver en bys by, til at bygge blød trænsætter. Der er rødt. Der er høj musik og det hele, det er bare fedt, og det er godt at være her. Vi er fulde alle sammen, og det er bare fedt. Okay, godt, hej hej. Hvis Brian han brugte det klip, han lige filmede i går, så kunne han ikke se, at jeg var med på billedet, men det kunne I. Hej hej. Klokken er mange. Det her, det er de folk, der er tilbage. Jamen, det er Holster, han er værst. Den derovre, den er snydt faktisk. Den er faktisk snydt lidt, fordi den er sovet, og så er den stoppet igen. Jeg er ikke en del. Den har snydt. Undskyld. Nej. Det der. Den her har ikke snydt. Det der. Nå, det der så. Ja. Ikke den der. Det der er lagt ved jorden. Den der er faktisk mere fuld, end den har været sidste eller forrige år, tror jeg nok. Den er meget fuld. Jamen, han rykker sig for hver år. Jeg har faktisk ikke registreret den så fuld før. Det har jeg faktisk ikke. Og jeg tror nok, jeg gik... Jeg synes, jeg er gået okay sent i seng. Ham der, han holder altid sent. Mega sent. Ham der, ham har vi ikke set op på det her tidspunkt før, som i Everstad. Jo, jeg har set i blog, hvor han siger, klokken den er 3. Ja, og klokken er så 4.58. 4.58. Må jeg så sige en ting? Jeg er glad for, Brian, han kan omtale mig med ham og ikke den. Det er fordi, vi dus. Ja. Eller dis. Eller deres. Eller bøs. Eller deres. Dus, ja. Øst, bøs. Så vi er rigtig, rigtig langt ude os, der sidder her tilbage, og Jule er gået i seng. Ja. Jeg vil bare lige sige, han er gået i kanden. Jeg vil bare lige sige, jeg er kun så fuld på grund af den her flaske. Og den her flaske, den er kun sponsoreret én. Hvor meget er der i flasken? Hold da. Så kommer han med en lille flaske til dig. Hvad er det der? Det er alt, hvad han har fundet. Det er gylp. Ulegylp. I store mængder. Og det skal holde. Hold. Halløj, folkens. Jeg vil bare lige have lov at reklamere med, at jeg vandt over Mads Madkas. Klokken er 5:33, og Mads Madkasse er gået i seng. Han ligger pulver lige deroppe i den vindue der. Så mig og Kevin P. er de sidste for i dag. Jeg synes ikke, du kan have nogen nok for, at det er... Prøv lige at tige stille, for han snart. Holst er blevet smidt i seng. Han stod lige der i døråbningen, og blev ved med at komme med gode kommentarer. Det skal han lade være med. Han havde sagt godnat. Han havde faktisk smidt så meget som til underbuks og lige en skjort. Og det var det. Så kom han ud og hentede sin PC og gik igen. Nej, det var ikke engang det, han gjorde. Men dagen gik han efter. Jeg tror, han skulle tisse. Hvorfor filen bruger han så? Giv videre, om det er sådan en af de der med det der overflod. Hvad hedder sådan en septitank? Det kan være det derfor. Det ved jeg ikke. Nej, men det kan godt være det derfor, han har snakket om, at potten må kun bruges til det store eller AF-piger. Så herren, de skulle have lov at tisse på matriklens kanter. Ja.
Så havde vi så en herre herover, der forsøgte at sige noget lige før, ja? Ja, ja, det er bare fordi, at jeg synes ikke, at Brian han har givet mig cadeau nok for, at jeg sidder her med ham som det sidste, fordi at Brian han plejer at pakke mig i seng hvert år. Ja. Altså, nu gik det lige op for Brian. Jeg sidder alene som det sidste sammen med Brian. Vi er de sidste to, der er vågne lige nu. Medmindre Jule han hører på vores samtale lige nu. Men vi sidder i hvert fald som de sidste herude, og jeg synes ikke, Brian han har givet mig cadeau nok, fordi at hvert år, der plejer han at pakke mig i seng. Det er jo sådan set rigtigt, det ved vi jo alle sammen udmærket godt. Men altså, du er også blevet en større dreng, og du er blevet et år ældre, jo. Så jeg tænker, at det kun var på tid, at han et eller andet sted lærer dig mands op, og så lige vise ahakahunas. Jeg er glad for, at du lige nåede at ændre det til, at blive et år ældre, da du sagde, at du er blevet en stor dreng. Altså, fabshaming. Fuck, nu er dig det fabshaming, mand. Stik der, hvis der havde mig, solen ikke skinner. Det skal lige siges, vi har sat herude en hold, så dem, der gik i seng, og har haft rigtig sort humor, så det er nok den, der kører lidt endnu. I får simpelthen det, der hedder efternykkerne af sort humor. Ja. Eller, hvor filen er vi hen? Vi er ved hos Holst. Hos Holst. Lad os sige så meget, det er måske godt nok, at det ikke er noget, der bliver optaget meget af det. Ja. Ja, altså, en gang imellem, så har man bare brug for ved privat i YouTube-samfundet. Ej, det er måske også, fordi meget af det er meget internt. Ja. Jo, men internt og privat og så videre, og sådan ligesom bare holde det til de folk, som Holst han siger, der er ting herude, der sker, som faktisk bliver her på matriklen. Når vi tager fra, så har vi glemt det i morgen. Det er fæ. Prøv lige at høre, min stemme er bare helt vildt krokket, det er bare... Nå, det vil jeg bare lige sige. Okay, godt. Og det kan også have noget at gøre med, at vi prøver at undgå larm for meget, så den er meget neddæmpet tone. Nej, min stemme er faktisk blevet nødlagt. Både røg og alkohol og sidde herude, og folk har gået og sagt, jeg fryser godt noget, så kommer de i jakker og alt muligt. Jeg sidder her i t-shirt, what the beep, siger jeg bare. Jeg siger, what the beep. Nå. Ja. På et eller andet tidspunkt, hvis vi går i seng, så melder vi lige ind. Hvis vi går i seng. Jeg kan ikke holde øjnene åben længere. Jeg er blevet træt. Jeg lader Kevin blive til han er drukket ud. Og så går jeg lige ind og børster min bisser. Og så går jeg og skis min seng, for jeg har haft den der, den er simpelthen for blød til mig. Man ser så godt i, at man er ved at falde i søvn. Hej, Kevin. Hej.